Halløj. Jeg er MC Jensen Cool, og det her, det er en custom map. I har sikkert set mine videoer, hvor jeg skyder med min hånd. Bare lige sådan et After Effects effekt. Og det her, det er så custom mappet i Minecraft, som hedder The Obstacle Curse. Og det vil jeg skulle spille. Godt. Blah blah, obstacle curse stage 1. Read the rules at the right side first. B4. Ej, det gider jeg simpelthen ikke. Peaceful. Godt, det er den på. Så tror jeg bare, jeg går derudad. Okay. Ja. Det er sådan en lille smule parkour-agtigt, det her. Ah, fuck, hvor dårligt, mand. Det var da helt vildt. For helvede. Og det er mit skin. Og det kan jeg ikke se. Så. Ved du hvad? I får mit skin at se senere. Jeg skal faktisk til at lave en skydefilm, som kommer ikke så længe. Ja, way. Checkpoint. Og det bliver sådan en kortfilm. Så det bliver fedt nok. Bla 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 bla. For helvede. Det er fordi jeg bruger det her fraps der. Som jeg bruger til at filme det. Det bremser mig en lille smule. Wow. Godt. Sådan. Checkpoint. Sådan. Spring her. Så. Og den skydefilm, den kommer til at handle om noget rimelig fedt. Så det skal I glæde jer til. Ui. Det var fandme tæt på. Kom så. Checkpoint. Stage 4. Now, let's test your ladder jumping skills. Nej vel? Ej, det må de bare ikke mene. Ej, jeg klarede det fandme, ja. Jeg prøvede lige at gemme sådan en stige der, men jeg fandt den. Også selvom der stod et skilt. Så. Hui. Oj. For helvede. Hvad står der der? Do you know? If you are reading this changes that you fall into water while climbing the ladder. Det forstår jeg ikke en dyt af. Hvor kom jeg fra? Hvad er det? Music room. Det er de gamle diske. Ej, den gider jeg godt nok ikke høre. Godt musik. Bab. Det var ikke her, jeg var. Jeg skal lige derhen. For katten.
Sådan. Nu. Møg. Kom nu. Godt så. Så prøver vi lige igen. Nej! Det er simpelthen for meget det her. Kom så, nu skal den være der. Men jeg er ikke i gang med at lave skydefilm nu. Eller skydefilm. Det bliver en fed actionfilm. Kom med nogle idéer og skriv dem ned i bunden. I comments below. Det kunne være rimelig fedt, faktisk. Det vil jeg blive taknemmelig overfor. Pokker. Jeg klarede det. Jeg klarede det fandme. Jeg elsker gold blocks. De er så lyse. Skinnende. Checkpoint. Hui. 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 Hvad stod der? This level is easy, right? Checkpoint. Ej, det kan de simpelthen ikke mene. Jeg hader vand. Ej! Det magter jeg simpelthen ikke, det her. Kom så ud! Hvorfor valgte jeg også den her custom map? Den er svær. Men jeg bliver ved, indtil jeg klarer den. Hui! Hui! Du er det. Nu skal den være der. Kom så. Kom så. Kom så. Ja, jeg er der. Rolig. Hui. Ja. Hui. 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 Nej! Det kommer til at tage lidt tid, hva'? Møg. Sådan. Kom så. Ja. Det er ikke fedt. Det er meget irriterende. Hop. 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 Ja. Hop. Hop. Nej. Er det muligt? Det er den der. Det er den, der irriterer mig. Hui. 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 Det er allerede ved at være mørkt udenfor.
Men jeg giver ikke op. Om det så skal tage mig 100 år. Oj. Høj. Ja! Sådan. Skal jeg bare ikke... Jeg skal bare ikke falde ned nu. Nu ved jeg, hvordan jeg gør. Sådan. Høj. Høj. Jeg tror altså lige, jeg bliver nødt til... Ja, spole for helvede. Sådan. Sådan, så I ikke kan se alt sammen. Så. Der mangler jeg. Sådan. Godt. Ja, jeg kommer længere. Okay. Jeg er simpelthen ikke på det her. Skal jeg fandme det herfra? Og det er lige nu. Så. Siger vi bare lige. Nu mister jeg min arme. Så gør vi lige sådan der. I så ikke noget, vel? Nej, det vil sgu ikke gå så. Way. Luk. Sådan. Checkpoint. Og det sker. Nogle gange bliver man lige nødt til at snyde lidt. Du må kun bruge den her torch. Det er ikke... Nej, en skide torch. Så gør vi det bare lige sådan her. Nå, det der. Way. Luft. Sådan. Checkpoint. Nummer 7. Og det sker jo. Nogle gange bliver man lige nødt til at snyde lidt. Jeg må kun bruge den her torch. Det er ikke en... Ej, en skide torch. Så gør vi det bare lige sådan her. Nå. Den er for høj. Ja, den der brightness der, den var ellers... Og ikke flere af de der, hvor man skal klatre. Jeg magter det ikke. Møg. Jeg tror, jeg bliver nødt til at sætte noget lys. Hop. For helvede. Men den bliver god. Og i hvert fald. Ja, nu snakker jeg om filmen. Ja. Crap. Den der actionfilm, jeg vil lave, den bliver helt sikkert god. I skal se den, og I skal se den milliard gange. Vis den til venner og familier. Og hvem mere? Vis den til dem, du ser rundt i byen, og alle i hele verden skal se den. Jeg håber i hvert fald, den bliver god. Det er ikke sikkert. Altså. Sådan. Nej! Så. Sådan. Gør det lige igen.